Og han har en stjerne politi efter sig. Og så kører han i sine turister. Der er en masse mennesker på. Hvad er han tænkt sig at gøre? Der kommer et politi! Kapow! Og der er rødt lys, men han kører over. Og han kører ind i en. Au, det må gå ondt. Hvor er han på vej hen? Egentlig ikke. Men tager en motorcykel. Han tager den. Kapow. Hvem er det menneske, der sidder der? Hvad sker der? Angels in America. Det er stadig en mission. Ja, det er det. Fordi jeg tror, der er smækkercykel. Jeg skal vist følge efter dem. Ja, det skal du. Jeg ved godt, hvad den der. Skal jeg nakke dem der, eller hvad? Ja. Nak dem! Fuck. Ham der styrer lige nu. Han er ikke pro. Bare så I ved det. Det er jeg heller ikke. Bare så I ved det. Og det her er en mobil, der gør sådan der. Sådan der. Ja, du skal følge efter dem og skyde dem. Hvordan går jeg ud af den her formation? Det ved jeg ikke. Bare gå. Nå, og nu gider han ikke klar missionen. Jeg gider ikke gå på motorcyklen. Nå, så er han ikke i gang med missionen. Yes, jeg tabte. Hvad sker der? Der står loading. Klokken er... Jeg ved ikke, om det passer. Men nu kører han. Han kører. Og det er ham. Han kører. Og han drejer lidt, og så drejer han lidt, og så flyver han. Og de er bange, de der mennesker. Og nu er død. Og han tæsker ham. Nu er det. Og der er en stjerne. Nej, hvad laver jeg? I have no idea. Er vi igen i den der vision igen? Prøv at klare den. Og han er pistol. Så det er mission 1. Og vi gider ikke se mere. Hej hej.